Den 1. juni afholdes der folkeafstemning om forsvarsforbeholdet i Danmark. Men hvad handler afstemningen egentlig om, og hvad er op og ned i debatten? Det spørger mine gæster om i denne serie. Mit navn er Christian Foller. Velkommen til. Og også velkommen til dig, Rina Ronja Kaj, tidligere medlem af Europaparlamentet, og i dag også medlem af Folkebevægelsen mod EU. Ja, tak. Og også velkommen til dig, Christian Juhl, medlem af Folketinget for Enhedslisten. Ja, det er rigtigt. Hvad går du og laver derinde på borgen egentlig, tror jeg, mange danskere tænker? Jeg arbejder mest med de kolde lande, det vil sige Norden, Arktis, og så arbejder jeg en del med de varmeste lande, nemlig udviklingsbistand. Ja. Og så har jeg et helt lille eksklusivt ordførerskab, der hedder kirkeordfører. Kirkeordfører. Og det er noget med en masse møder inde på borgen, og prøve at finde ud af, hvordan... De fleste møder, de foregår uden for borgen af vores, fordi de foregår rundt i Europa, rundt i Norden især. Ja. Og så har jeg en lille bidjob i Sydslesvig, der er formand for det der Sydslesvig-udvalg, som jo er danskerne syd for grænsen. Rina, du sad tidligere i Europaparlamentet. Savner du at være dernede i Bruxelles? Altså, der er jo selvfølgelig mange gode ting ved at være dernede, og især den adgang, der er til information og viden om, hvordan EU er ved at udvikle sig. På den anden side, så må jeg sige, at det at sidde i et fly 3 gange om ugen og sådan noget, det savner jeg ikke helt så meget. Nej. Så der er helt klart fordele også ved at være i Danmark. Der er også okay her i Danmark. Ja, det er der faktisk. Vi skal jo tale lidt om EU's militære udvikling i anledning af den her folkeafstemning om forsvarsforbeholdet. I begge nej-siger, tør jeg godt sige. Hvorfor er det et problem, at EU udvikler et militært samarbejde? Det er fordi, at det var ikke meningen med EU, og jeg vil sige, at EU er slet ikke indrettet til at være en overstatslig organisation. Jeg ved godt, der er mange, der har planer om det, men det vil gå afruskende galt. Og i øjeblikket, jamen det er fordi, der er 2 lande især, der er interesseret i at få en egentlig EU her. Det er Frankrig, og det er Tyskland. Og hvis det lykkes, så vil vi blive så lille en spiller på den måde, at vi vil ingenting få at bestemme, og vi vil risikere at blive presset til at deltage i nogle af EU's aktioner, altså militære aktioner, og det synes vi er fuldstændig vanvittigt. Deler du det går ud fra, at du deler den holdning, Rina, men hvorfor er det så problematisk med det her militære samarbejde? Man er jo nødt til at starte med at kigge på, hvad er EU egentlig for en konstellation. Og man må bare sige, at EU har et kæmpe demokratisk underskud. Altså, borgerne har utrolig svært ved at blive hørt i EU-systemet. Nu har jeg siddet dernede i 5 år og lyttet på, hvordan mine kollegaer ligesom har talt nærmest ned om borgerne, når vi har holdt for eksempel folkeafstemninger. Man har lidt sådan man flytter magten, og det er virkelig det, man gør på en lang række politikområder. Vi flytter magten fra borgerne, fra kommunerne, fra Folketinget og ned i et system, som bare ikke rigtig er mindet på at lytte på borgerne. Og når det kommer til det militære, jamen, så kan man sige, at det er jo noget af det mest centrale i virkeligheden for et land. Det er jo det her med, hvordan skal vi forsvare os? Hvordan skal vi agere i forhold til resten af verden? Skal vi have sådan en aggressionslinje, hvor vi skal sende militær ud i forskellige lande i Afrika, fordi det har vi lige lyst til? Eller skal vi i virkeligheden have mere fokus på, hvordan opbygger vi fred rundt omkring i hele verden? Og der må man bare sige, at når EU træffer beslutningerne, så er det alt for langt væk fra borgerne. Der er ikke den lydhørhed, som der er brug for. Og det er jo i virkeligheden kernen med problemet med hele EU, og ikke kun på det militære område. Og så må man jo overveje, er det sådan en institution, vi har lyst til at give endnu mere magt? Har vi lyst til at sende endnu mere beslutningskompetence ned til EU-systemet? Det synes jeg egentlig ikke, der er nogen grund til. Nej. Det her militære samarbejde har jo været med fra begyndelsen i det europæiske samarbejde. Men det blev aldrig til noget, fordi briterne var modstandere af at for eksempel lave en Europa her. Nu er briterne ude af det europæiske samarbejde, og samtidig så har vi set nye tendenser fra USA, hvor at Donald Trump som præsident var meget neo-isolationistisk, som det kaldes. Altså han ønskede i virkeligheden at trække USA tilbage fra verdensscenen, og ønskede ikke nødvendigvis at have amerikanske tropper i Europa. Det var det, der satte gang i arbejdet på nu for alvor, også efter at Storbritannien var trådt ud, at skabe det her militære samarbejde i EU. Er der ikke noget rigtigt i, at man fra europæisk side også må forsvare sig, så frem amerikanerne forlader det europæiske kontinent?
Men der er ikke nogen, der taler om, at vi ikke skal kunne forsvare os. Spørgsmålet er bare, hvad for nogle europæiske samarbejder skal vi have? Hvad for nogle internationale samarbejder skal vi have for at skabe fred i verden? EU's militære dimension handler ikke om territorial sikkerhed eller forsvar. Det handler om at have kampgrupper, som man gerne vil kunne sende ud i resten af verden. Så det er to helt forskellige dagsordner. Og så er det selvfølgelig en vigtig diskussion at tage. Men hvad skal vi gøre for at forsvare os? Og der må man jo sige, at NATO i dag jo er altså en af de vigtigste aktører, og altså ikke EU. Og der er ikke nogen grund til at opbygge en konkurrerende struktur, kan man i virkeligheden sige, til det, vi har allerede der. Eller OSCE, for den sags skyld. Og det er det, amerikanerne også gentager igen og igen, at man skal ikke opbygge et europæisk forsvar, som er i konkurrence med NATO, men noget, som komplementerer NATO. Og det er du enig i? Ja, der er ikke nogen grund til at ligge og lave konkurrerende strukturer. Det, der i virkeligheden er grund til, det er at kigge grundigt på alle de strukturer, vi har, alle de samarbejdsplatformer, vi har. Sige, hvordan kan vi reformere det, så vi får et stærkere fokus på fred, og lidt mindre fokus på militær oprustning, og lidt mindre fokus på militær aggression, som der jo ligger i en hel del af de her steder. Ja. Jeg har tit hørt dig fra Folketingets talerstol tale lidt om det samme her som Rina. Altså, målet må være at skabe fred. Ja. Enhedslisten er modstander af NATO, korrekt? Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Og I er modstandere af en Europa her? Det er vi også, ja. Hvordan skal Danmark så kunne forsvare sig? Ja, det har vi jo diskuteret meget på det sidste. Vi har jo i mange år sagt, at et nordisk samarbejde via NORDEFCO kunne være en rigtig god løsning. Og så har vi satset på, at hvis Danmark skal være med i noget militær aktivitet, så skal det gerne være i for eksempel FN-regi. Og der havde vi jo for ikke så mange år siden, mens jeg har levet i hvert fald, en Sjøbrigade klar til udrykning, hvis der var kriser nogle steder. Og det er jo et godt eksempel at tage den sidste krig her, som er en forfærdelig aggressionskrig fra Putin. Men der var ingen, der prøvede at mægle mellem parterne og finde ud af, hvordan kan vi lægge den krise ned, der har fungeret siden 2014. Og der kunne FN spille en meget større rolle. Danmark kunne spille en meget større rolle. Vi har jo ikke engang et institut for fred- og konfliktforskninger, som alle andre lande har, og hvor for eksempel Norge sender masser af folk ud i verden og prøver at lægge kriserne. Den slags aktiviteter er jo bedre. Det er også billigere for landene at lægge en krise ned, før det bliver en krig. Det kan vi se i Ukraine. Det er jo forfærdeligt at se, hvor meget der bliver ødelagt, hvis først at en krise går over i at blive krig. Og må ikke vi alle sammen sidder og er en smule nervøs i øjeblikket, hvis vi skulle have endnu en part til at rejse rundt i verden med en egentlig hær. Og hvem skulle styre den? Altså, skulle det være franskmændene, eller skulle det være tyskerne, eller hvem skulle styre den? Og hvornår kan vi sige ja og nej? Alle de spørgsmål er helt uafklaret endnu, fordi det er så nyt, at EU nu begynder med de her kampgrupper, og så siger franskmændene, at det er længe ikke nok. Vi skal virkelig have en hær, der kan nogle ting. Og det derfor er det løber koldt ned ad ryggen på mig, fordi det er ingen øget sikkerhed for os at have en EU-hær. Det er ikke en øget sikkerhed? Det er det ikke. Hvorfor ikke? De skal ud i verden og arbejde. Det er jo det, der står i traktaterne. Det er jo ikke et forsvar, hvis nogen angriber et europæisk land. Ej, der har den tyske kansler, Olaf Scholz, for nylig været ude at garantere for eksempel svenskerne, at den europæiske musketeriet i EU, den gælder altså også for lande, der ikke er med i NATO, altså ja, som er med i EU. Men det har man jo slet ikke beskrevet endnu. Altså det er jo politikersnak indtil videre. Og vi ved ikke, om der bliver en stående her, eller om der bliver ligesom i NATO, hvor landene leverer, når der er brug for hvad hedder det, indsatser, sådan at det stadigvæk er landene, der har kommandoen over deres egen folk. Og alle de ting burde jo egentlig være afklaret. For nu er vi så i den særlige situation, at Mette Frederiksen synes, at vi skal bruge den her farlige situation, der er i Ukraine i øjeblikket, til så også at sige til danskerne, nå, nu napper vi lige forsvarsforbeholdet med. Ja. Og det synes jeg er meget, meget dårlig politik. Ja. Lige nu så er samarbejdet i Europa mellemstatsligt, som det hedder, Rina. Altså det vil sige, landene kan selv beslutte, om de vil sende tropper til de missioner, som man bliver enige om. Derved siger mange også, at der er jo ikke tale om suverænitetsafgivelse. Hvorfor er det så problematisk at afskaffe forsvarsforbeholdet? Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Lige nu er det mellemstatsligt. Lige nu er der ikke nogen, der kan tvinge nogen til noget. Der er bare to ting at sige til det. For det første, så har vi jo ordene fra den tidligere forsvarsminister, nemlig Trine Bramsen, der siger, at det kan godt være, at man ikke kan blive tvunget, men hun har siddet på adskillige møder og hørt, hvordan nogle af de små lande er blevet presset til at deltage, selvom de måske faktisk ikke havde lyst til det. Så der er jo alligevel et element af, hvad skal vi sige,
moderat pres, eller måske endda hårdt pres, selvom man ikke kan blive tvunget til det. Det er den ene del. Den anden del er, som Christian også er inde på, vi ved reelt set ikke, hvordan EU's militære dimension ser ud, bare om et halvt år eller om et år, fordi det er under hastig udvikling. Og det, der jo er kommet inden for de sidste par måneder, det er noget, de kalder et strategisk kompas. Det lyder utrolig flot, men store tanker om, hvordan skal EU placere sig i verden, og alle mulige analyser af, at Putin selvfølgelig også er farlig, og så er der også Kina, og så en hel masse om Afrika. I det her står der jo blandt andet, at det er besværligt at opnå enstemmighed og opnå det her med, at landene har vetoret. Så derfor så vil man gå væk fra vetoretmodellen til noget, man så, hvor man siger, så kan landene bare lade være med at stemme nej. Så hvis bare de ikke stemmer nej, så kan vi stadig godt fortsætte. Ligesom at man snakker om, at man skal begynde at kigge i Lissabon-traktaten, som jo åbner nogle muligheder for, at man på udenrigspolitikken kan gå fra enstemmighed til flertalsafgørelser. Altså hvor man kan fjerne vetoretten. Fuldstændig. Så det vil jo sige, at vi er i en udvikling lige nu, hvor vi ved reelt set ikke, hvordan det ender, men vi kan se, at sporene er hen imod flere flertalsafgørelser, altså mindre vetoret, en kampgruppe eller kampgrupper i flertal, som skal kunne sættes ind alle mulige steder. Det, man skriver om de kampgrupper, er jo også, at de skal være underlagt EU-kommandostruktur. Det vil altså sige, at det skal være regulære EU-kampgrupper, vi skal kunne sende ud, blandt andet for at forsvare franske interesser i Afrika. Så på den måde må man sige, men vi bliver spurgt lige nu som danskere, om vi vil afskaffe et forbehold til noget, som vi faktisk ikke ved, hvordan ser ud bare om et halvt år. Det synes jeg faktisk er lidt vigtigt at holde fast i, også selvom det lige nu er mellemstatsligt. Og så skal vi huske, når det er mellemstatsligt, så betyder det jo bare, at Folketinget kan sige nej. Og så må vi jo spørge os selv, er vi sikre på, at et EU-begejstret folketingsflertal vil sige nej til at overdrage mere magt til EU? Eller er det måske bedre at have et forbehold på, at borgerne kan sige nej til at overlade mere magt til EU? Det er klart. Hvis vi skulle prøve at skære det lidt op, det du siger. Du fortaler for NATO-samarbejdet. Jeg synes, der er noget her og nu nødvendighed i NATO-samarbejdet. Jeg kunne godt se for mig, at der kunne være nogle forandringer af NATO, som kunne være rigtig gode. Jeg kunne for eksempel, altså, som jeg sagde før, det her med, hvad er det, vi fokuserer på? Fokuserer vi på oprustning og på krigsretorik, eller fokuserer vi på fredsskabelse? Lige her nu, er vi ved at skyde på næsten alle sammen ret nervøse og ret bange for, hvad er det egentlig, der foregår. Den krig, som jo er blevet ret voldsom i Ukraine, måske nok også lidt mere voldsom, end mange af os havde forudset for bare, skal vi sige, et halvt år siden. Så lige nu er der brug for at sige, hvad kan vi gøre for her nu at skabe fred i Ukraine? På den lidt længere bane er der brug for, at vi kigger på vores internationale og europæiske samarbejdsplatformer, dem alle sammen, og der er altså en god håndfuld, og faktisk en hel del mere end det. Hvordan kan vi bruge de forskellige organisationer? Kan vi bruge dem til at skabe fred? Og der må jeg bare sige, altså EU har ikke nogen rolle i det, fordi det er ikke det, EU vil. Det er ikke deres intentioner eller ambitioner. Men det er fordi, jeg spørger, fordi nu har jeg hørt flere kritikere sige det samme. Vi kan blive presset til at sende tropper afsted. Ja. Er det ikke vilkåret for et lille land, der ønsker, at andre skal sikre vores suverænitet og beskytte os i tilfælde af krig? Vi sender jo også tropper afsted til NATO-missioner, som vi ikke nødvendigvis får noget ud af at være med i. Det gør vi for at få beskyttelse af amerikanerne. Men der er jo en væsentlig forskel på, snakker vi beskyttelse, eller snakker vi aggressionskrig, ikke? NATO snakker var vi vel også aggressionskrig? Ja, og det skal vi da kritisere herfra til evighed. Det har vi også kritiseret i rigtig mange år efterhånden. Når vi snakker beskyttelse, altså der, hvor at et NATO-land bliver angrebet, skal vi sige, Putin angriber et NATO-land, jamen så skal vi da alle sammen stå op. Altså det skal der da ikke være nogen tvivl om at beskytte hinanden. Som vi har set i Irak, som vi har set i Afghanistan, den slags krig skal vi være helt ekstremt kritiske overfor, fordi de er dybt problematiske. Men jeg er interesseret i, om I anerkender princippet noget for noget. Altså man kan vel ikke regne med, at amerikanerne eller tyskerne og franskmændene skal beskytte os fuldstændig gratis, og så overhovedet ikke få noget tilbage den anden vej. Hvordan skulle det nogensinde kunne fungere? Nu er der ikke ret mange situationer, hvor der har været tale om at beskytte os. Der er noget for noget. Hvis vi skal have amerikaners beskyttelse, synes jeg så må også vi stille op. I en alliance, hvis man er med i en alliance, så er det et godt princip. Og der prøver EU jo også og lege med sådan en noget for noget regel, som de ikke har fået defineret ordentligt endnu, men de vil gerne prøve noget ligesom NATO. Og da, det er jo blevet en mærkelig sammenblanding, det kan vi se. For eksempel, nu har jeg været i Mali et par gange. Ja. Det er et virvar af forskellige aktører, altså militære aktører. Vi har jo faktisk, EU har faktisk arbejdet sammen med de værste af dem,
ikke de muslimske tropper, men dem, der hedder Wagner-gruppen, som jo er en lejehær fra Rusland. Ja. Og der mener jeg, der må være nogle etiske grænser, så vi følger krigens love, at vi følger internationale regler for menneskerettigheder og alle de der ting, hvordan man behandler fanger osv. osv. Der er frankrigerne, de er enormt brutale, også i Mali, kunne jeg helst sige. Og der er sådan en leje her jo fuldstændig uden for rækkevidde. Og der mener jeg, jeg har tillid til, at når FN er der, så er vi der også. Og vi har lavet et rigtig godt stykke arbejde. En krig er jo ikke kun noget med våben. Det er også humanitært arbejde, det er flygtningearbejde. Og så er det, som jeg nævnte før, det forebyggende arbejde. Og det forebyggende arbejde, det er helt i bund i Danmark. Hvorimod nu skal vi til at bruge, jeg ved ikke hvor mange milliarder ekstra, 18 milliarder i 2033, på krigsmateriel. Og ikke en krone til det forebyggende. Det er jo vanvittigt. Vi skulle jo i hele verden satse på at få færre krige, og have mindre kapacitet på det militære område. Jeg er også tilhænger af, at vi fjerner alle atomvåben, ligesom FN har foreslået. Fordi at vi lever i en alt for farlig verden. Vi har våben nok, ja. Vi har alt for mange krige. Eller som Peter Viggo sagde den anden dag, der er krige til alle, der vil ud af tumle. Det er klart. Men nu prøver jeg også at forstå jeres position, og hvordan I egentlig mener, at Danmark skal positionere sig på den internationale scene. Hvad er Danmarks interesser? Altså et er, hvad der er det ønskværdige for hele verden som helhed. Men hvis I anerkender, at det er noget for noget i en forsvarsalliance, så lyder det jo lidt som om, at I i virkeligheden ikke så meget er imod en europæisk forsvarsalliance, som I det hele taget er imod forsvarsalliancer. Altså at Danmark helt skal melde sig ud, både af NATO og EU osv., og stå alene. Nej, men det skal være alliancer, hvor de demokratiske grundprincipper er i orden. Men det kan vi jo ikke nødvendigvis diktere som et lille land. Det tror jeg da nok, vi kan. I nordisk samarbejde, der er det et grundprincip. Men der respekterer vi menneskerettigheder, der respekterer vi krigens love. Og på den måde, du kan sige, at på verdensplan, der er der måske under en tredjedel af landene, der har et demokratisk styre. Det er fuldstændig rigtigt. Det er jo et dilemma i sig selv. Men når vi skal ud i noget, så har jeg tillid til, at hvis jeg går sammen med FN, og for eksempel er en... Der er to slags styrker i FN. En fredsskabende styrke, det er den, der går ind i en krig eller krise og stopper slagsmålene. Og så er det den fredsbevarende, som vi kender som Blå Beretter, som vi jo har traditionelt været med i rigtig mange. Der er flere tusind danskere, der har været med i fredsbevarende styrker. Men hvor, når FN kommer til Danmark nu og ligger nærmest på knæene og spørger, om de kan få nogen af vores opbakning, altså nogle soldater, til at hjælpe med de fredsbevarende, så siger Danmark nej, og så kigger de over på EU, og så kigger de på NATO. Det er jo meget enøjet, og det er det, jeg gerne vil have, at vi skal gøre op med, sådan at vi er en nation, der går foran og forebygger krig, i stedet for at sige, at vi er også klar til at slås med. Det er jo håbløst. Så ud af NATO, ud af EU. Ud af EU gerne, ud af NATO, når vi engang har fået formuleret et alternativ til det NATO, der er oplevet. Nordisk baseret. Det kunne være nordisk, men nu skal vi jo lige se, hvad finnerne og svenskerne vil, fordi det kan jo være, at det går helt op. Det er jo ikke sikkert, at de vil det samme som os. Altså, så igen, Danmarks muligheder på den internationale scene. Er det Norden? Er det der, vi skal samarbejde? Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at sige, altså, den her folkeafstemning, den handler ikke om NATO. Den handler faktisk heller ikke om Norden. Den handler om, hvorvidt at vi ønsker at gå ind i EU's militære dimension. Og jeg tror bare, man skal passe på med at blande diskussionen så meget sammen, at den bliver så kompleks, at det faktisk bliver svært at gennemskue, hvad er det egentlig, vi stemmer om. Det, vi stemmer om. Det er det eneste, vi stemmer om. Det er, om Danmark skal gå med i EU's militære dimension. Der kommer ikke til, uanset om du stemmer ja eller nej, kommer det ikke til at rykke en dødel på NATO eller på nordisk samarbejde eller på noget som helst andet, for det er en anden diskussion. Og det er ikke, fordi jeg ikke synes, den er spændende. Det er bare, fordi jeg tror, vi bliver nødt til ligesom lige at skille lidt tingene ad her, fordi EU's militære dimension er et kæmpe projekt, der er under vild udvikling med våbenindustrien, der får tilskud, med kampgrupper, der er på vej, med flertalsafgørelser, med EU-kampgrupper, som på en eller anden måde kunne komme til at blive en EU-hær, selvom man åbenbart ikke må kalde det ifølge nogle mennesker i Danmark i hvert fald. Det er jo rigeligt at diskutere lige nu. For mig at se, at det, der er i virkeligheden er kernen af alt det her, det er jo, at
at vi har brug for demokratiet her. Vi har brug for, at borgerne er med til at diskutere, hvordan skal vi placere os i forskellige samarbejdsformer. Jeg gider rigtig godt, at vi tager en lang dialog, også med borgerne, om, hvad skal der ske med NATO? Er det noget, vi gerne vil? Men det er ikke den diskussion, vi har lige nu. Og jeg tror bare, det er vigtigt at holde de ting adskilt, fordi at det er, det er kompliceret nok i forvejen til, at der ikke er nogen grund til at gå ned i meget dybe detaljer om det. Når det er sagt, så vil jeg sige, jeg synes, kernen i alt det her, det burde være fokus på, hvordan skaber vi fred? Hvad er det, der skaber og er fredsskabende? Og det synes jeg i virkeligheden, vi mangler i rigtig mange steder. Men fra EU's side og toppolitikere i Europa, så handler det om udviklingen i NATO. Det her arbejde blev sat i gang, efter Donald Trump blev præsident, fordi han skabte tvivl om sikkerhedsgarantien i Europa. Derfor så siger man fra europæisk side, vi må have et europæisk alternativ, så fremt at amerikanerne en dag skulle forlade det europæiske kontinent. Derfor ønsker man at opbygge et militært samarbejde i Europa. Så kan man vel ikke sige, at det ikke handler om NATO. Men det er jo ikke, undskyld, men historien starter jo meget tidligere end det. Altså, hele den militære dimension i EU. Tænk på Lissabon-traktaten. Lissabon-traktaten blev født og skrevet lang tid før, at nogen af os havde overvejet, at Trump kunne blive præsident i USA. I Lissabon-traktaten er der en artikel, hvor der står, at den fælles politik vil føre til et fælles forsvar. Punktum. Altså, vi har faktisk en traktat, der er ikke ældre end Trump, fordi det, men ældre end nogen af os havde overvejet Trump som præsident. Der siger lige præcis det her. Så det er jo ikke rigtigt. Det, der selvfølgelig er rigtigt, det er, at EU-toppen altid griber en god krise, uanset om det er en krig eller om det er en stiktosset præsident, og siger, hey, lad os prøve at se, om vi kan bruge det her som endnu en anledning til at være lidt hurtigere på EU-integrationen, som man kalder det, altså mere magt til EU. Så den præmis vil jeg ikke anerkende. Når det er sagt, så det, der jo også sker i EU lige nu, det er jo, at man har en kæmpe diskussion om lige præcis NATO i forhold til, er det her supplerende til NATO, eller er det alternativ til NATO? Og du får altså ikke det samme svar fra to forskellige parlamentarikere, eller fra to forskellige topfolk i EU-systemet. Hvis du spørger Mette Frederiksen, så vil hun jo sige, at det er et supplement. Det er ikke et alternativ til NATO. Så det der med ligesom at forestille sig, at det her det er et alternativ, det er ikke, altså, det handler ikke om NATO. Det handler om, hvordan vil EU gerne være, hvordan vil EU gerne blive opfattet, og hvad for en rolle ønsker EU det. Ja, men jeg er nødt til at stå fast og sige, den franske præsident ønsker et alternativ til NATO. Men den tidligere tyske kansler Angela Merkel har gjort det meget klart, at deres position, tyskernes position, er at holde amerikanerne i Europa så længe som muligt, men at man også er åben for at udvikle Europas militære samarbejde for at netop have det som en baghånd, så at sige, så frem det skulle ske, at amerikanerne forlader Europa, hvilket Merkel jo åbent sagde var en risiko nu. Vi skal begynde at forberede os på, at de måske gør det. Så er det bare, jeg spørger, er det så ikke en god idé, at Danmark går med i det samarbejde? Jeg synes ikke, det er en god idé, at Danmark går med i EU's militære dimension, fordi at det er en ambition om at bygge en EU-stat jo op, som er et element sammen med flaget og mønten og udenrigsministeren og alle de andre dele af statsopbygningen af EU. Og det er demokratisk et kæmpe problem at flytte så meget magt, så mange beslutninger, så langt væk fra borgerne, som er det, man gør, når man opbygger EU som staten. Det er en forfærdelig dårlig idé. Hvad vil du sige, Christian? Det er jo ironisk om at indrømme det, men et foretagende som NATO er mere demokratisk opbygget end for eksempel EU. Hvordan det? På den måde, at der melder man reelt ind, og man har kommandoen over sine styrker. Altså, det kender vi jo fra alle aktionerne, så hvor i hvert fald et flertal i Folketinget har sagt ja, og vi stemmer om det. Altså, der har vi så et princip, at det skal være en FN-anbefalet aktion, før vi går med. Men reelt må jeg jo sige, at landene har mere indflydelse, de nogensinde får i det EU-system, vi har i dag, selv hvis vi fjerner forsvarsforbeholdet. Og der er jo noget, der tyder på, at vi får ingen ekstra indflydelse, fordi at vi sætter allerede med ved masser af bordene i EU, når vi snakker om udenrigs- og sikkerhedspolitik. Vi kan sige vores mening, vi har endda indflydelse, når vi bruger vores stemme. Vi deltager bare ikke i nogen af de indtil videre 14 skarpe aktioner, der har været. Militære operationer, ja. Vi kan være med i de civile operationer, vi kan ikke være med i de militære operationer. Og så vil jeg også gerne på grund af forbeholdet give Rina Ronja ret, fordi at det startede jo meget, meget før. Nu er jo desværre, må jeg sige, så gammel, at jeg kan huske 1992. Og jeg vil sige, det var jo en grund til, at en af de fire forbehold, det var et forsvarsforbehold. Det var jo fordi, at det står også i traktaten fra dengang, at
landene forpligter sig til et militært beredskab på et stadig højere niveau. Nu kan jeg ikke huske ordene helt præcis, men det er det, der er meningen. Og det var det, som vi diskuterede med befolkningen. Og jeg vil hilse dig at sige, den valgkampagne, der kørte der, som medførte et nej, der var forsvarsforbeholdet enormt centralt for rigtig mange mennesker. Fordi at folk siger, nej, vi skal ikke have et nyt sted, hvorfra der kan komme krig. Vi har haft krig nok i Europa, og vi skal i hvert fald ikke bygge noget op, som kan være en aggression. Men hvad med et forsvar? Altså, Rusland har invaderet Ukraine. Hvis NATO bryder sammen, hvis amerikanerne forlader Europa, så vil Danmark stå helt uden alliancer, præcis ligesom Ukraine. Hvad ville der så ske, hvis russerne invaderede Bornholm eller truede danskerne? Jamen, nu snakker vi ikke om Ukraine i den her sammenhæng. Vi taler om Danmarks muligheder sikkerhedspolitisk i det 21. århundrede. Ja. Og så siger I Norden, men der er ikke noget nordisk samarbejde. Min vurdering er, at der overhovedet ikke er behov for det. Lad os nu tage en sammenhæng. Hvor skulle faren komme fra? Det med kineserne, det tror jeg ikke rigtig på, fordi de har tilsyneladende en smartere model, men de kører sig til tingene. Det er jo ret intelligent at se, hvordan de arbejder i skyggen af den debat, vi har. Så er der russerne. NATO's militære kapacitet og investering årligt i militær ligger på 11 gange Ruslands investering i militær. Hvordan pokker skulle det nogensinde blive et problem for så stor? Det er verdens stærkeste alliance, det er NATO. De kan gøre, hvad de vil. De er alene på kloden efter 1989. Og på den måde, vi har masser af andre muligheder, og de tumler rundt i Afrika, i Nordafrika især, ikke? Jo. Og hvorfor skal vi skabe en stemning om, at der er en kæmpe risiko? Skal vi så være 20 gange så stærk som Rusland, eller hvem der kan være vores fjende, eller hvad skal vi? Og hvordan skal vi sikre, at det sker på de ordentlige vilkår? Ja. Det er det, vi skal have svar på først, og det er derfor, vi skal fokusere på, hvad vi stemmer om, ikke på alle mulige andre historier. Men jeg har brug for et svar på, om det er i Danmarks interesse at risikere at stå uden forsvarsalliancer. Men det er jo ikke, men vi har jo forsvarsalliancer. Men... Og ja, jeg hører dig sige, tænk nu, hvis Trump han bliver valgt, og tænk nu, hvis Trump han så også beslutter at træde sig ud af NATO, og tænk nu, hvis kongressen også accepterer det. Og man kan sige, der er grænser for, hvor mange visser vi kan have i sådan en ligning, hvor vi kan helt gardere os på alting. Men lad os nu bare sige det. Jamen, hvor er så vores bedste forsvarsmuligheder? Ja, altså hvis jeg nu skulle pege på et land, som jeg håber kommer os til hjælp, og som i øvrigt har lovet at komme os til hjælp, jamen så vil jeg pege på Storbritannien. Storbritannien er nogle af dem, der er stærke på militæret. Vi har ret mange fælles interesser med dem. De er også en del af NATO. Jeg tror, det er vigtigt at huske, at det der med, at Trump han bliver valgt, det lyder altid enormt skræmmende at snakke om, at Trump han kan blive valgt. Men for det første, så skal han lige vælges først, ikke? Så skal han lige beslutte sig for at træde ud af NATO. Så skal han lige have kongressen med os. Altså, der er dog trods alt nogle skridt på vejen. Og for det andet, så er han ikke det eneste, den eneste sikkerhedsnet, vi har. Og jeg synes, at vi skal arbejde for at sørge for, at vi kan fastholde et bredt sikkerhedsnet, hvor USA også er en del af vores sikkerhedsnet. Men jeg tror, det er vigtigt at sige, at der er faktisk også nogle andre muligheder. Og de lande, der er medlem af NATO, og som også er medlem af EU, de har jo ikke tænkt sig at melde sig ud af NATO af den grund. Så vi har faktisk en ret stor sikkerhed. Og jeg tror, ærligt talt, at Storbritannien kommer til at være en af de allervigtigste spillere, hvis vi skal spille hele det scenarie ud, der ligesom handler om, hvis. Lige nu er Putin i krig i Ukraine. Hvis Putin angriber os, så er NATO fuldt og helt klar til at hjælpe os og forsvare os. Altså, det tror jeg ikke, der kan være nogen tvivl om. Det er ikke det, det handler med. Det er jeg sådan set rigtig glad for, at de er. Men det er jo sådan set det, du spørger om. Altså, det er jo, hvor er vores forsvar? Hvor er vores sikkerhed henne? Jamen, vores sikkerhed ligger ikke i, om vi skal være med i nogle EU-kampgrupper, som skal ud og forsvare Frankrigs interesser i Afrika. Vores sikkerhed ligger i de alliancer, som vi faktisk har dannet allerede nu. Og dem skal vi da kigge på i forhold til den kamp, den aggressive del, som vi har snakket om, men i forhold til den musketered, som vi har givet hinanden om, at hvis der er et land, der bliver angrebet, så hjælper vi hinanden. Men det forpligter jo også os. Det er klart. Hvis et NATO-land bliver angrebet, jamen så er vi da også forpligtet på at hjælpe dem. Det er da lige præcis også noget for noget. Ja, må jeg stille? Ja. Det kan jo undre, at så sent som i januar, der udtalte Mette Frederiksen, at hun ingen steder i Europa har mødt folk, som stiller spørgsmålstegn ved det danske forsvarsforbehold. Og hvis vi nu går ud fra som et fakta,
et faktum, det er, at forsvarsforbeholdet, om vi stemmer ja eller nej til det, det ændrer intet på konflikten i Ukraine. Den skal klares på en anden måde. Den skal klares, efter min bedste overbevisning, via meget, meget hårde sanktioner over for Rusland. Og blokader imod handel og blokader med økonomi osv. Det er det mest effektive, vi kan gøre. Stop for gassen og den slags ting. Det skaber sikkerhed. Det skaber tryghed. Og derfor, forsvarsforbeholdet ændrer intet på det. Og derfor er det vigtigt at sige, hvor er det henne, at forsvarsforbeholdet har en betydning? Ja, det er på de eksterne militære aktioner, som EU har valgt at være med i. Og det er jo derfor, vi skal prøve at skille det af, ikke? Fordi at, jeg er enig med Rina Ronja i, at hvis der kommer en trussel mod Danmark, det er ret usandsynligt efter min mening. Men jeg kan godt forstå, at de baltiske lande, at nogle af de lande, der ligger helt op af Rusland i sådan en situation som lige nu, at de er nervøse. Men de har jo så fokuseret på at være medlem i NATO, og dermed er omfattet af aftalen. Det er ikke længe siden, at den russiske ambassadør forholdt sig endda meget kritisk til, hvis der skulle komme NATO-tropper på Bornholm. Ja. Det var da en russisk indblanding i dansk indrigspolitik. Ja, det er der masser af i historien. Ikke? Altså, der er også masser af eksempler på, at Danmark blander sig. Det var da også en trussel at sige, at det ville få konsekvenser. Er det en trussel? Ja, det vil jeg ikke sige. Nu har vi jo en særlig situation i øjeblikket, hvor der er fly, der prøver hinandens grænser af, du har lagt mærke til i går eller i fredags. Ja, russiske fly krænkede dansk luftrum. Præcis. Det får han selvfølgelig en påtale for, men det er jo sket rigtig mange gange, hvor Danmark har vurderet, at det påtaler vi ikke sådan nogle ting, fordi at vi tager også lige en lille tur ind en gang imellem for at prøve af, hvordan er deres beredskab. Det er jo reaktionen på, at man gør det, man er interesseret i. Og så snart der sender to F-16 fly op, så har russerne, de ser os. Altså, sådan nogle ting kan du ikke ændre med forsvarsforbeholdet. Det har intet med det at gøre. Og det er derfor, at alt muligt bliver blandet sammen i øjeblikket, fordi at vi har den meget, meget ubehagelige krigssituation i Ukraine. Og så bliver der skabt en stemning, hvor vi skal tro, at verden er på randen af en verdenskrig. Det kan det også være, men det er sådan noget helt tredje, du skal kigge på. Det er, det farligste ved russerne i øjeblikket, det er deres atomvåben, efter min personlige opfattelse. Og jeg er så ærgerlig over, at vi ikke som land har været med, som lille land uden atomvåben, har været med i FN til at sikre, at vi får fuld opbakning omkring forbud mod atomvåben i verden. Det er der jo en FN-resolution, der har været arbejdet med i 2 år nu. Og det er noget af det, hvis vi vil have sikkerhed for vores land, så er der sådan nogle ting, vi skal have fjernet, fordi hvis russerne ikke har atomvåben i dag, så vil de fleste sige, ja, slap I nu lige lidt af i øjeblikket. Selvfølgelig, men der må man så sige, det er nok næppe Danmark, der får afskaffet atomvåben i verden. Så vi må nok indrette os på, at der er atomvåben. 56, der er 56 lande, der har tiltrådt den og ratificeret den. Ja. Ikke bare med en stemme i generalforsamlingen, men altså ratificeret den hjemme i deres land. Sverige og Tyskland eller Holland, de deltager som observatører. Og der vil jeg sige, det burde Danmark også gøre, hvis vi mente noget alvorligt med det der med at skabe tryghed i Danmark og i Europa. Ja. Viser Ukraine-krigen ikke, at for et lille land uden atomvåben, er det fuldstændig afgørende, at man er med i forsvarsalliancer med lande, der har atomvåben? Jo, det kan da godt være, at det er lige præcis det, det viser. Så er det jo heldigt, at vi er det. Altså, undskyld, men igen, skulle vi så ikke gå tilbage til at snakke om forsvarsforbeholdet? Fordi vi er jo med i de der alliancer. Altså, det er jo ikke et spørgsmål om vi gerne vil være med i internationale alliancer og i forsvarsalliancer. Det er et spørgsmål om vi ønsker at gå med i EU's militære dimension. Så det kan vi fint sige ja til. Jeg synes, der er noget utroligt skræmmende ved hele det der atomvåben. Altså, også bare den grundlæggende tanke om, at så smider den ene en atombombe, så smider den anden en atombombe, og så sluttede vores samtale i øvrigt der på en ret forfærdelig måde. Ikke? Man kan bare sige, det er bare ikke det, der er på stemmesedlen. Altså, det handler ikke om vi gerne vil være med i sådan nogle alliancer. Det handler om vi gerne vil være med i EU's militære dimension. EU's militære dimension, som har til målsætning at forsvare deres interesser alle mulige steder, blandt andet i Afrika. Det er ikke en forsvarsalliance. Det er ikke det, det handler om. Jeg ved godt, det hedder forsvarsforbeholdet, og derfor så kan det godt være lidt forvirrende, men det er faktisk ikke forsvar, der er på dagsordenen der. Men du sagde, det var godt at være med i NATO. NATO har også missioner, og amerikanerne ser jo, at det er godt, hvis europæerne løfter et større ansvar i vores nærområder, altså i Nordafrika og Mellemøsten. Det skal vi selv tage hånd om, fordi amerikanerne ønsker at fokusere andre steder.
det er vel et godt argument for, at så skal vi gå med i det her samarbejde? Nej, det er jo det modsatte, der sker. Altså i øjeblikket, der har regeringen både sagt, at vi skulle bruge flere penge på NATO, vi lå op på de 2% den nationale kompromis, og i samme åndedrag sagt, ja, og vi skal også have afskaffet forsvarsforbeholdet. Jamen, det er jo to vidt forskellige ting, og EU kan jo ikke løse de problemer, som NATO kan løse. Og i øvrigt så er det jo sådan, at under Trump, som du satte som det store spøgelse for, at EU skal gøre nogle ting, der blev amerikansk udenrigspolitik ikke ændret en millimeter. Og det danske forsvarsakademi, de siger, de næste 30 år vil det ikke blive ændret på den amerikanske, den rolle, som amerikanerne spiller over for Rusland. Det er rigtigt, at de synes, hvis vi vil ned og tumle i Nordafrika, så skal vi selv stå for det. Mm. Og nu har regeringen sagt, her er 18 milliarder mere om året til vores forsvar. Jeg kan ikke huske det store astronomiske tal for Tyskland, men det var sådan, alle blev chokeret over, at 100 milliarder euro. Ja. Ja. Det var helt i Tysklands historiske udviklingen, der er det jo helt exceptionelt, ikke også? Og det vil sige, der er jo sikkert, at NATO kan klare det, de skal klare, endda så godt at ville. Og samtidig så vil regeringen slet ikke svare på, hvad det koster at afskaffe forsvarsforbeholdet. Altså, de er jo blevet spurgt om, hvad kunne I sætte en pris på det her, og det her vil de jo overhovedet ikke forholde sig til eller svare på. Og der må man jo bare sige, jamen, men det er jo faktisk ret relevant for os at vide, hvad er prisen egentlig for det her? Ja, og hvad er prisen så? Ja, og det ved vi ikke, men der er i hvert fald en åbenlyst demokratisk pris for det, netop når vi fjerner beslutningerne fra borgerne og flytter den længere væk. Og det er jo også, altså skal vi gå i krig i Afrika, skal vi sætte kampstyrker ind, jamen det er da noget af det, som det er ret vigtigt, at vi selv træffer beslutning om, at vi faktisk har godt hånd i hanke med, og ikke skal sidde til møder, hvor vi bliver presset til at deltage i ting, som vi måske faktisk ikke synes er nogen særlig god idé. I forhold til det med beslutningsproceduren også, så er argumentet jo fra europæisk side, at vi er nødt til at tale med én stemme på den internationale scene. Nye stormagter vokser frem. De europæiske lande vil ikke have noget at skulle have sagt, hvis ikke at de står sammen. Anerkender I ikke det argument? De fleste lande i Europa er medlem af NATO. Og de har fundet sig godt til rette der, til synlagene, i hvert fald de fleste af dem. Og det er der vel ikke nogen problem i. Altså, hvorfor skulle vi have et nyt forum? Prøv at tage til Mali og så tæl, hvor mange forskellige fora der er. Altså, nu skal vi til at tale, eller Danmark skal til at tale med to stemmer, både NATO og EU. Det er der at sprede tingene, i stedet for at samle dem, hvis endelig man troede på, at mere militær, det er det, der giver større tryghed. Hvad siger du, Rina? Er det ikke en ny verdensorden fordrer en ny europæisk udenrigspolitik, der sikrer europæiske interesser over for kineserne, over for russerne, over for saudierne, iranerne, nigerianere osv.? Men det er jo fuldstændig rigtigt, at der er brug for stærkt europæisk samarbejde. Der er bare forskel på, hvordan vi laver samarbejde. Vi kan for eksempel tage udgangspunkt i Europarådet, have fokus på menneskerettighederne, også have fokus på, hvordan kan vi sprede menneskerettighederne og styrke menneskerettighederne. Det giver rigtig, rigtig god mening. Der, hvor man må spørge sig selv, det er smart, at vi skal pulje det i EU-hatten hver gang. Er det altid at EU, der er den gode talsperson her? Og der må man jo bare sige, men den måde, man har lagt politikken til rette på, der kommer man for langt væk fra borgerne. Man har for mange forskellige interesser på spil. Vi har våbenindustrien. Nu har vi ikke nået at snakke så meget om våbenindustriens rolle her i dag. Men våbenindustrien er faktisk nogle af dem, der fylder rigtig meget i EU-systemet. De er stærke lobbyister. De har fået sig nogle rigtig gode, fine puljer, som de kan få penge til at udvikle våben for. De eksporterer våben til kendte diktaturer. Vi ved jo også, at Putin, han bruger sådan set også lystigt afsted af EU-våben. På samme måde så har vi set tidligere Gaddafi og alle mulige andre hyggelige diktatorer rundt omkring i verden bruge våben, som EU-land har tilladt at blive solgt til. Er det den stemme, vi gerne vil være med i? Jeg tænker egentlig, at vi gerne vil styrke nogle andre roller, nogle andre perspektiver, for eksempel menneskerettighederne. Og der har vi altså en stærk stemme i Europarådet. Så mere blød magt, menneskerettigheder, fredsskabende initiativer og ikke skal man ikke kæmpe sig. Nogle militære rolle for EU eller Europa. Ja, og så demokratiet, som Rina var inde på i starten. Ja. Hvis vi siger ja til at fjerne forsvarsforbeholdet, så er det for altid. Hvis vi siger nej, så bliver det heldigvis spurgt en gang til, og vi har jo erfaringer. Vi har diskuteret euro, og vi har diskuteret retsforbehold, og der sagde danskerne, vi vil hellere
leve så godt, som vi nu har levet med de her forbehold. Og de har jo 30 års erfaring nu. Det er meget, der tyder på, at danskerne siger, ja ja, tag lige og træk vejret. Og det tror jeg også, de vil gøre den her gang. Står Danmark uden en forsvarsalliance i 2050? Nej. Nej da. Nej. Vi står forhåbentlig med en ny sikkerhedsstruktur i Europa. Det vil jeg gerne være med til at diskutere. Ja. Hvordan kan vi indrette den, sådan at vi går på begge ben, både det forebyggende og det at have en vis kapacitet til at forsvare sig selv. Ja. Og jeg vil gerne også så arbejde med, at man reelt taler om forsvar og ikke aggressionskrige, som NATO og tilsyneladende også EU har været ude af tummen med. Vi må se, hvad fremtiden bringer. Jeg vil sige tak, fordi I kom, Rina Ronja Kaj og Christian Juhl, og tak til jer, der så med derude. Vi ses. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-Nævnet.